gætte lige, hvem der er hvem. Er det Kate? Er det her Kate? Er det her Mille? Er det der Mille? Jeg har min bedste ven med. Det har jeg også. Eller det vil så sige, jeg er hjemme hos min bedste ven. Selvom hendes bedste ven er måske ret meget højere end hende her. Lige når du står på tæerne, så er jeg stadig højere end dig. Ja, men husk, kommenter, Subscribe, eller like, eller dislike, eller dislike, for ja. Vi tåler kritik. Ja. Det kan vi altid bruge til næste gang. Men husk også lige at skrive, hvordan jeres nytårsaften har været, for det kunne være super fedt at høre. Godt nytår! Godt nytår for fed! For fed!